Hej. Vi er 4 gutter, som havde masser af krudt i røven, da vi var drenge, og havde lidt svært ved at sidde stille, da vi gik i skole. Det har vi heldigvis stadigvæk, og med en uddannelse og erfaring inden for IT og idræt, har vi udviklet Bevægelsesportalen. Portalen hjælper skolerne med at få den gode bevægelse ind i undervisningen på en let og tilgængelig måde. Den gode bevægelse er fysisk aktivitet, hvor der er tænkt over, hvorledes den påvirker eleven, både fysiologisk, men også læringsmæssigt. Det har der været en del forskning omkring. Vi tager udgangspunkt i de mange gode øvelser, der allerede er derude, da alle kan oprette deres eget øvelseskatalog. Hvis du har lyst til at dele øvelserne med andre, hjælper vi med at sætte leg, læring og bevægelse på. Alle øvelser i portalen er koblet op på de forenklede fællesmål, så du som underviser kan planlægge bevægelsen sammen med dine undervisningsplaner. Vi har også integreret værktøjet med andre planlægningsværktøjer, som f.eks. MeBook. Tiden er vigtig for underviserne, og derfor sørger vi også for at tydeliggøre, hvor lang tid forberedelse, instruktion og gennemførsel tager. Og det bedste er, at de fleste øvelser og brain breaks frit kan bruges. Gå ind på bevægelsesportalen.dk og kom i gang allerede i dag.